Føj for helvede, mand. Og man siger, det er så sundt at løbe. Hold nu hæft. Nogle grimme tæer. Hvad skete der? En kæmpe blå negl på den venstre fod. Og så en eller anden vampyragtig ting, der bare har suget blod. Nej, det har han ikke. Gået hul på et andet halvøjse i foden. Føj for satan da. Og forresten, jeg håber, at jeres mad kan blive i maven. Fordi det er kraft, der er med sammen. Vi ser den igen. Psych. Ej, en. Psych igen. Ej, jeg synes bare lige, man skal bare lige se, at løb er pissesundt. Pissesundt. Skader, nej, blå tæer. Nej. Ved du hvad? Får man sgu ikke. Lige på nær. Dem dernede, de er kraftige med blå, og de er blodige, og de er skidte, og de... Hvis jeg kunne, så lugte det nok heller ikke særlig godt. Men jeg synes bare lige, at skulle se det. 85 km. De der basser der, de napper sgu da bare lige 50 mere i morgen. Fuck. Jeg gør det sgu da bare. Det er lige meget. Køber da bare en ny tæer. De er da pisse smuk. Men jeg vil klæde mig med brune tæer. Så bliver jeg fri for at tage sol om sommeren i hvert fald. Men nu har jeg set dem. Fuck det. De er grimme. De er blodige. De er ømme. Men de tror mig igennem hele løbet. Vi snakkes. Hej.